Jeg kan med glæde præsentere den nye energidrik på markedet, pølsepatter. Med bare en enkelt slurk kan du udføre de mest akrobatiske spring. Altså, næsten. Du kan også løbe i ekstreme farter. Hosa. Upsi. Wow. Ej, ikke alligevel. Wow, upsi. Au. Ej, det går ondt. Ej, au. Ah. Du bliver også en dyreven, hvis du altså ikke er det i forvejen. Du er så nuttet. Ja. Du kan også hoppe i ekstreme højder, hvis du altså hopper på en trampolin. Ja, upsi. Og ellers bare forbrænde en masse energi. Det du sgu ikke. Nu skal jeg håndle dig på. Ja. Der er kun én bivirkning. Man dør efter en time. Men det er lige meget. Prøv at høre os til friske kunder. Den her energidrik, den virker. Jeg er meget tilfreds med pølsepower energidrikken. Ja, det er også. Det synes smager rigtig godt. Jeg er overhovedet ikke død. Så, 10 millioner kroner i Aldi, Fakta, Kiwi, Rema 1000, eller bare de nærmeste kiosk.